det er jo ikke tilfældigt, at Randers ligger, hvor Randers gør. Og det er heller ikke tilfældigt, at Randers er en af landets store byer. Det skyldes simpelthen den beliggenhed, byen har ved Gudenåen, fordi Gudenåen naturligvis var en vigtig transportvej til hele det midtjyske område. Så det var simpelthen stedet, hvor man i slutningen af vikingetiden, slutningen af 900-tallet, placerer en handelsplads, som bliver til det, vi kender som Randers. Og byen vokser så og bliver en af de helt store danske købsteder, som vi kan se det på planchen her, som vi har forestillet os, at byen så ud i midten af middelalderen. Randers har bevaret sin middelalderlige struktur til i dag. Stort set intakt med det middelalderlige gadenet intakt. Det fornemmer man også, hvis man går rundt i byen. Hovedgaden op gennem byen, Søndergade, Middelgade, Storegade, op til det, der i dag er Rådhustorvet. Der er broen over Gudenåen, som også var der i middelalderen. Den er selvfølgelig måske mest kendt fra myten om Niels Ebbesen, der jo flygtede over broen der i 1340, da han havde slået den kullede greve ihjel, og jo undgik sine forfølgere ved at ødelægge broen. Det, der var anderledes ved Randers i forhold til de andre af vores store middelalderbyer, det er jo, at Randers er ikke en domkirkeby. Randers bliver stor i kraft af sig selv, og kan man sige, i kraft af det, at det er en handelsby. Og derfor er det egentlig meget symbolisk, kan man sige, at den store kirke, den ligger ikke centralt i byen, den ligger egentlig i udkanten. Ja, Randers fastholder sin position som en stor handelsby. Ribe går jo på det nærmeste i stå efter reformationen. Men Randers får en storhedsperiode i 1500- og 1600-tallet, hvor byen er domineret af nogle meget store købmænd, og de har ambitioner om at rykke op i adelstanden. Faktisk sker der det efter 1660, at den første danske borgerlige, der erhverver adelsgods, det er en købmand fra Randers. Og rigdommene skal jo få et udtryk på en eller anden måde, og vi står ved et af dem her, den her sølvkande, som er noget af det fornemmeste renaissance-sølvtøj, vi kender overhovedet i Danmark. Og det, der gør den til noget helt specielt, det er jo faktisk, der er sådan en tegneserie hele vejen rundt på den, som er en illustration af fra det gamle testamente, Jobs bog. Ja. Historien om Job, den rige mand, der må gå så frygtelig mange prøvelser igennem. Ja. Men fordi han jo er en troende, så ender han med at få det hele dobbelt igen. Det har lige været noget for dem. Ja, lige præcis, lige præcis, ja. Og Randers bliver fra midten af 1800-tallet og frem efter en af de tunge industribyer i Danmark. Også godt hjulpet på vej af nogle idérige folk med noget teknisk kunde, som får etableret virksomheder i byen. Og det er virksomheder som togfabrikken Scandia, som eksisterer den dag i dag. Brøndborg Maskinfabrik, som producerer meget tærsk, og Strømmens Maskinfabrik, som også eksisterer den dag i dag. Det har været sådan, at Randers har været gennem nogle svære år, kan man sige, blandt andet, hvor nogle af de store virksomheder er lukket eller forsvundet eller flyttet produktionen til udlandet. Den arbejdstunge industri er blevet erstattet af videnstung industri. Nu har vi jo blandt andet hovedsædet for verdens største vindmøllefabrik, Vestas. Det må man nok sige, der tror jeg egentlig, at Randers har en meget lys fremtid.